Hej, Thomas. Gud, hej. Hej, Max. Ja, Max, han er lidt ked af det i dag. Han gider ikke rigtig i børnehave, så... Nå. Hvad? Max, hvad siger du til, at vi holder hinanden i hånden hele dagen, hva'? Så skal vi nok komme igennem den her dumme børnehave. Okay, ja. Så du tager ham? Jeg tager ham. Ja, skal jeg tage den. Yes. Kom, Max. Er det okay? Ja. Ja. Hej. Blå. Rutsjebanen bliver blå. Det håber jeg alle er indforstået med. Ja. Og alle rygterne om svamp er gudskelov blevet manet i jorden af kommunens sidste tilstandsrapport, som kommer på torsdag. Ja. Og en lidt trist nyhed. Thomas har sagt op. Han holder op om 3 måneder. Og i den forbindelse vil jeg gerne sige undskyld til jer. Jeg vil gerne sige undskyld til jer alle sammen. Jeg ved godt, jeg har været en sten i skoen på jer. Så undskyld, jeg tog fejl. Jeg troede, jeg havde fundet noget potentiale, men nej. Så jeg synes, vi skal prøve at få det bedste ud af den sidste tid sammen. Og I gør bare, hvad I har brug for at gøre, ikke? Ja. Thomas, skal du lige have en frugt? Ja, jeg tror, Max gerne vil lege lidt. Helt dem. Ved du, om snittet er kommet? Nej, det gør jeg ikke. Thank you.
spændende her. Ja. Ja. Ved du, hvor snittet er? Du skal holde mig ud af den gyser der. Så skal du blive væk fra gangene. Du har ikke lyst til at møde snit i dag. Jeg stikker ikke i folk. Jeg slår dem. Sofie. Har du slået dig? Du er simpelthen nødt til at lade være med at lege så vildt. Men der er sket til mig. Ja, han har slået sig. Primitiv menneske. Nu er han altså et Kirsten. Jeg skal lige snakke med hende. Det er en rigtig dårlig idé at tale med Kirsten. Ja. Det tror jeg ikke, hun har lyst til. Men jeg bliver nødt til at snakke med nogen. Det kan ikke være rigtigt. Og her, Thomas. Nu sætter du dig ned i det legehus igen, sammen med Max. Og så bliver du dernede, indtil vi siger noget andet. Jamen, Max vil ikke lege mere. Forstår du, hvad det er, jeg siger til? Sæt dig nu ned i det legehus, din tumpe. Hallo? Hvor har du været hele morgenen? Så Thomas, vi har let efter dig. Thomas, hvad er sket?
Jeg vil ikke have lukket din telefon. Hvad er der sket, Thomas? Jeg vil ikke have lukket din telefon. Nej, sæt dig ned. Sæt dig nu ned. Kom nu, sæt dig ned. Sæt dig ned, Thomas. Sæt dig så ned og fortæl mig, hvad der er sket. Hvad er der sket? Nej, træk så vejret. Så, Thomas. Hvad er der sket, Thomas? Snitte, han har skåret i mig. Hvem har? Snitte. Der er nogen, der har spørget mig ind i legehuset. Jeg har været der hele natten. Jeg kunne ikke komme ud. Derfor, jeg gerne vil ringe til politiet nu. Nej, jo, nu! Nej, ikke før du er faldet ned. Træk dig. Slap af. Slap af, Thomas. Nu skal du tage dig sammen. For ellers er det pludselig mig, der ringer til politiet. Er det forstået? Slap så af. Du skal ikke snakke sådan til mig. Du vil ikke have det sådan. Det kan godt være, at du ikke tror på mig, fordi du har det sådan, som du har det. Ikke? Men nu siger jeg dig sandheden. Snitte var ikke på arbejde i går. Han var syg, mens han var syg. Og der er ikke nogen lås på legehuset. Det må der slet ikke være. Altså, børn bliver bange, hvis de tror, at andre børn kan låse dem inde. Og jeg ved ikke, hvorfor du ikke kunne få døren op, og det er da også uheldigt. Men nu skal du altså stramme dig op. For du er på vej ud over kanten. Men det var sgu da dem. Det kunne ikke have været andre, jo. Hvem refererer du til, når du siger dem? Er det stemmerne i hovedet? Stemmerne? Nej. Det var dig, der gav dem lov til at gøre alt, hvad de ville. Nej. Nej, det gjorde jeg ikke, Thomas. Jeg sagde bare, at du ikke længere skulle nøses, fordi du ikke længere er et aktivt for os. Det har du selv valgt. Nej, nu stopper du. Jeg vil godt hjem nu. Ja, det kan du ikke komme. Jeg vil godt hjem nu. Nej. Det her miljø, det er et hårdt miljø. Ikke? Institutioner og børn er ikke for sjov. Men hvis jeg var dig, så ville jeg gå ud og tage et bad. Drikke en kop kaffe. Og så komme i gang med dagen. Du er psykopat, Kirsten. Du er psykopat. Nej, du er psykopat. Psykopater gør ting, man ikke må. Jeg laver bare mit arbejde. Mærke den nærmest. Du er simpelthen ikke dumt, det er smart. Ja. Thomas? Ja. Sæt dig ned. Hvad var det egentlig, der skete? Kunne du ikke komme ud af legehuset? Nej. Det var låst. Ej, Thomas. Det var der så ikke. Ej, det var altså, tænker jeg faktisk ikke. Det er til børn. Det skal man ligesom gå i baglås. Skulle du gå og låse børnene ind, eller hvad? Jeg gjorde du ikke det? Tak. Du skal lige ned ruf. Det er fordi, den når den går i baglås, skal man se. Det er ikke det, du forstår. Hvorfor råbte du ikke? Hvorfor råbte du? Det står lige heroppe. Det kunne da komme og hjælpe dig. Ja, det kunne vi da bare gøre. Der ville du bare gerne lige være. Jo, der var låst. Nej, det var låst. Det var låst. Det er til børn, Thomas. Der var låst! Jeg sparkede til alt, hvad jeg kunne lige have prøvet at... Thomas? Du har hørt godt, hvad Kirsten hun stod og sagde tidligere. At vi skulle prøve at nyde den sidste tid, du har her i børnehaven. Det er lidt svært, hvis du skal til at begynde at slå.
Ja, det er nemlig ret svært. Ja, det er. Det kan du ikke finde på, Sofie. Hvorfor siger du sådan noget? Det tror jeg faktisk godt, du kunne finde på. Du skal passe på, at du ikke går og bliver lige så skør som en mule. Hvad laver I? Jeg snakker. Snakker lidt med idioten. Hvad er det, Carl? Det er bare for sjov. Det er bare noget, jeg sagde for sjov. Ligesom ungerne. Mm. De kender hinanden alle mulige forfærdelige ting, ikke? Det er ja, det er bare for sjov! Vi skal jo have lidt sjov her i på Thomas' sidste tid. Han kan jo bare slå igen. Det må man ikke, det der. Det må man ikke. Det der, det var da bare sådan et kammeratligt dask, ligesom børnene gør, de slår også hinanden hele tiden, ikke? Gælder det? Jeg har det rigtig sjovt med at slå hinanden. Også ligesom i skolen, når man gav en anden lammer for sjov. Ja, det er rigtigt. Det var sjovt. Skal vi næsten prøve? Gælder det? Det var faktisk lidt ondt. Ej, hvor er vi fjollet. Vi gjorde det synkron. Det var det, jeg sagde til dig, at du skulle holde dig for dig selv, ikke? Det her, det er en jungle. Og det er Kirstens skyld. Det er ikke universets. Så du tuder simpelthen for meget? Du må simpelthen holde op med at tude så meget. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg ellers gøre? Hey, tudefjæs. Du kan bare blive herinde hos mig. Der kan de ikke røre dig. Vil du have en smøg? Ja. Er der noget i den her cigaret? Nej. Der er en måne i. Nå. Det kan jeg godt mærke. Verden den er fuld af energier, Thomas. Og din den er simpelthen for svag. Altså, du kan ikke sætte af og flyve ligesom os andre. Du er for følsom. Måske skulle jeg sige til Kirsten, at jeg gerne vil tage mig sammen og starte på en frisk. Du er simpelthen for naiv, altså. Det her sted er fuld af svamp. Folk, de er simpelthen så rådne, at man nærmest kan høre deres tanker. Jeg kommer aldrig nogensinde på benene igen. Ja, medmindre du tager hævn, ikke? Hævn? Ja, medmindre du forvandler dig til et monster. Tvinger dem i gulvet og smadrer dem til
atomer og knipper dem hårdt i røven, sådan, så de bare aldrig nogensinde til at røre dig igen, ikke? Forsvind. Og hold dig væk fra toiletterne. Jeg havde en drøm om dem her forleden. Hallo? Hey! Hallo? Hey! Det er Thomas! Jeg er herinde!